Hej, velkommen til den her video. I den her video der vil jeg vise, hvordan man laver en deep head hanging manøvre. Og deep head hanging manøvren er en manøvre, man foretager, hvis man har fået en øresten forvildet ind i den forreste buegang. Og den forreste buegang, det er den, vi kender som den anteriøre buegang, og det er den buegang, der bliver aktiveret, når vi bevæger hovedet bagover og fremover i den her bevægelse. Og man skal være sådan rimelig sikker på, at det er den, i den buegang, at der skulle være en øresten, når man sådan skal foretage den her. Den er bedst at foretage, hvis man er ved en seng, fordi man skal have hovedet godt ud over sengekanten i de her cirka 50 grader. Så man starter med at sidde oprejst til sengen, og så kaster man sig bagover, så når hovedet kommer ud her, eller ud over sengekanten. Så venter man her i et minuts tid, eller til svømmelheden ophører. Så løfter man lige hovedet op, så den hagen rammer brystbenet. Og så er man her i et lille minuts tid. Og det kan godt være lidt hårdt hårdt for halsmusklerne, men det må man bare se som lidt ekstra træning. Og hvis det er lidt for hårdt, så kan man måske få, hvis man har en partner eller pårørende, så kan man lige hjælpe med at få støtten her i nakken. Så efter en minuts tid her, kommer man så helt op og sidde. Og efter man har lavet manøvren, og der er lige gået en 10 minutters tid, så kan man lige prøve at bevæge hovedet op og ned for at se, om der er noget svimmelhed, man kan fremkalde igen. For det kan måske godt være et tegn på, at ørestenen eller små, noget restgrus i øregangen ikke er kommet ud. Så der vil jeg anbefale, at man så prøver at foretage manøvren igen, og det kan man gøre nogle gange. Men nu viser jeg den lige, så man kommer op og sidder i sengen. Ja. Og så er man lige her i et lille minuts tid, og lige får gjort sig lidt klar. Og så kaster man simpelthen ryggen bagover her, og hovedet ud over sengekanten. Prøver at slappe af og finde ro, indtil svømmelheden den ophører efter cirka et minuts tid. Så løfter man hagen op til brystbenet her, og er her et minut. Og der kunne man måske lige have et familiemedlem, eller en ven, eller pårørende til lige at støtte her i nakken, hvis det er for hårdt at holde hovedet oppe. Og så efter et minut, eller til svømmelheden ophører, så må man helt op og sidder igen. Og igen, ligesom i de andre positioner, så sidder man lige skal finde sig selv, og lige være sikker på, at ørestenen får lov til at falde på plads. Så vent gerne lige et minut eller to. Og det er simpelthen deep head hanging manøvren. Så ja, tak for nu. Hej.